Velkommen hos Majbom, Peugeot og Opel i Aalborg. Vi er ved at gå klar til nytårskur, og vi har en perlerække af gode tilbud. På alle vores fabriksnye person-elbiler, der er der 8 års garanti, der er serviceaktiveret. Derudover så følger der en ladeboks fra Clever med i prisen, og 1 års gratis strøm. Det er virkelig et godt tilbud. Det er jo altså alle fabriksnye person-elbiler. Det er til at forstå. Derudover har vi et hav af gode tilbud på bilerne. Peugeot 3008 er nedsat 25.000 kroner. Virkelig en stærk pris med et rigtig fint udstyrsniveau. Der er et tilbud på 208, der er et tilbud på 2008. 2008 fås med lang rækkevidde, det samme med 208 med over 400 km i rækkevidde. Der er et tilbud på Opel Grandland, en super lækker person-SUV med 25.000 kroner i besparelse her til nytår. Det er virkelig en pris, der er til at forstå, og en smuk bil. Derudover Opel Frontera, der er både købs- og leasingmuligheder. Finansierer du en Opel Frontera, så er der også en fast rente på 0%. Det er et virkelig stærkt tilbud her til nytårskuren. Kig ind til Majbom. Vi ses til nytårskur.